Jeg voksede op med en bornholmsk madkultur, hvor det er røg, det er salt, det er surt, det er sødt, de her ekstreme ting, hvor man går helt ud til kanten. Jeg hedder Kasper Sopsvig. Jeg er kok, familiefar, har restaurant Kappa, så er jeg opvokset på Bornholm. Never for mig er, at man går aldrig på kompromis. Man gør sig umage med alt, hvad man laver, og det er virkelig vigtigt. Jeg startede som 12-årig i branchen, og simpelthen gået fra faredreng til der, hvor jeg er i dag. Det gælder om altid at være nysgerrig. Man skal være nysgerrig på livet. Man skal ikke være bange for at fejle, fordi af fejl bliver du stærkere. Nogle gange ender det i katastrofer, og det er okay, men du bliver klogere hver gang. Man kommer ikke sovende til succes. Succes er ikke gratis. Det handler om at gøre sig umage. Det handler om, at går man ind i noget, så skal det være der hver gang. Det vil sige, laver du en restaurant, gæsterne skal sidde ordentligt, personalet skal have det godt. Jeg elsker at lave mad. Det er det fedeste i hele verden.